ja, okay, min første performance, jeg nogensinde lavede, det var sammen med mine veninder, og vi stillede op til en dansekonkurrence, en hiphop dansekonkurrence. Og det var dem, jeg havde gået i fritidshjem med, og vi havde øvet os rigtig meget. Og jeg tror, vi dansede til... Ja, hvad fanden var det, sangen var? Det var nok noget Salt and Pepper eller et eller andet. Og vi synes ellers, vi er rigtig, rigtig fly. Og vi havde sådan baggy pants på, og vi ville gerne være sådan lidt tomboy-agtige, kan jeg huske. Og jeg så filmen eller videoen af det bagefter, og jeg lavede bare noget helt andet. De andre tre, de var helt synkrone, og de lavede deres ting, og jeg lavede bare noget helt andet. Men i mit hoved, man kan se i mit hoved, jeg tænker, nej, det er det rigtige. Og så føles det bare rigtigt, så tror jeg ikke rigtig, at folk måske lagde så meget mærke til det. Men ja, det var min første performance nogensinde på en scene. Foran folk, der gad at kigge. For jeg har optrådt mange gange, men der har ikke været sådan nogen, der har sådan lagt mærke til det. Eller givet at kigge på mig. Men det gjorde de så der. En af de største sådan, ting, jeg lavede i starten, det var der, hvor vi supportede... Robbie Williams sammen med min DJ i Abu Dhabi, hvor der stod 30.000 mennesker, som var totalt diehard Robbie Williams fans, og de var bare ikke interesserede i mig heller. Men det gik rigtig, rigtig godt, og de klappede rigtig meget. De var rigtig søde. Jeg vil sige, Robbie Williams fans er rigtig, rigtig venlige og søde. Og vi havde kun sådan en backing track, som vi havde fundet på internettet og på YouTube, og det lød bare lort. Men stadig så klappede folk, alle var søde. Vi var ved at tisse i bukserne, fordi der var så mange mennesker. Men det gik rigtig godt. Og jeg havde, hvad havde jeg på? Joggingbukser og en Hawaii-skjorte, kan jeg huske. Altså, hvordan vi forberedte os til... Bobby Williams-koncerten, jamen det, der var ikke så meget forberedelse desværre, for der var kun, fik jeg at vide sådan dagen før, jeg skulle flyve derud, og så, jeg tror, der var nogen, der havde aflyst, og så fik jeg så den der slot der, ikke? Så der var ikke så meget. Men nu har jeg alle mulige ritualer. Du ved, jeg går meget op i yoga, og zen, og meditation, og incense, og alt det der lækkert. Så nu har vi sådan en cirkel af kærlighed, meget mit bane, hvor vi sådan går gennem de syv chakraer, og det er altid orange chakra, vi slutter med, som er der seksualitet og sensualitet og kreativitet ligesom flyder ud. Og jeg har så lavet sådan nogle vejrtrækningsøvelser og alle mulige andre ting, som jeg er ikke sikker på, at I vil have, jeg skulle sige. Men det er meget intenst, og det er meget sådan sexet og dejligt. Og det gør sådan, at vi alle sammen er afslappet. Jamen, vi tager det helt vildt meget med. Nogle gange så kan man mærke i cirklen, at der er måske en eller to, der står og ryster helt vildt meget. For eksempel på Roskilde, der havde vi alle sammen nøjeren. Men så efter de der vejrtrækningsøvelser, så kommer man ligesom i send, og man kommer ligesom ind i den samme energi. Alle, der skal op på scenen, vi er ligesom i synergi. Og det gør også bare, fordi vi laver den der orange seksualitet, sensualitet ting, at vi altid kommer ud på scenen og prøver i hvert fald at være enormt sex. Og ligesom give den der sexede energi, og forhåbentlig føler folk det, og kan give det tilbage til os. Og så kan man ligesom lave sådan en kæmpe sexede energi vibe. Jamen, jeg elsker bare tøj. Jeg har altid været sådan en, der har klædt mig ud, og jeg har skiftet tøj flere gange om dagen, og selvom jeg voksede op, og jeg ikke havde særlig mange penge, eller vi havde ikke særlig mange penge, så var det sådan noget med, at jeg voksede også op i et hippie-kollektiv, så jeg kunne låne alle de andre damers tøj. Og så klædte jeg mig bare ud i det. Og sådan, ja, jeg har nok været vildt mærkelig at se på, men jeg synes, jeg var fly. Og det prøver jeg også ligesom at tage med på scenen, tror jeg, sådan at klæde mig ud i nogle kostymer, som... Jeg er helt sikkert kan stå indenfor, som er super mig. Og nogle gange så skifter jeg også tøj, hvis jeg har tid til det. Jeg skal optræde til Pride i morgen. Der vil jeg prøve at skifte tøj 2-3 gange, men jeg har kun 20 minutter, så lad os se, om jeg kan nå det. Men ja, jeg synes, det hjælper sådan at fortælle historierne, som jeg skriver. Og ja, jeg synes, tøj det er en side af mig, der kan forklare lidt mere om, hvad hele min verden står for, og hvad det er, jeg prøver at sige med mit budskab. Kvinder som Grace Jones, hun var også meget fashion, altså det kan jeg slet ikke, that level, det er next level, ikke? Og så Tina Turner, jeg synes altid, hun var fantastisk med hendes ben og sådan glinsende kjoler. Sådan en som Lauryn Hill, jeg tror ikke folk tænker over, hvor fly Lauryn Hill egentlig er i hendes kostymer og hatte og masker og sådan noget, det er virkelig et show. Og så selvfølgelig Erykah Badu. Jeg så hende i Tivoli. Folk sagde, at det ikke var en særlig god koncert, men jeg synes, det var en virkelig god koncert. Men jeg havde også ventet 2 timer og stod helt foran. Og hun skiftede jo også tøj sådan noget 4 gange. Fordi hun havde så mange lag på, og så tog hun bare lag på lag på lag, indtil hun bare var
the Uber babe i sådan en body stocking ting. Wow, hun var virkelig flot. Ja, altså Tina Turner synes jeg var totalt force of nature og meget sådan rock and roll, og det tager jeg nok også med i min performance, uden at jeg har tænkt over det, men måske er det gået ind sådan ubevidst, fordi jeg har kigget meget på sådan især Argentinas performance, sådan hendes tidlige performances. Og jeg elsker den måde backing danserne eller backing sangerne, som så også bliver til backing dansere. Jeg elsker den måde hele bandet også laver move sammen, som nu også sådan en som Bruno Mars også gør. Men der var jo folk, der gjorde det meget før, The Temptations også, som jeg kiggede meget på. Og ja, det prøver jeg også at gøre med mit band og virkelig gøre det til et show. Det er jo sensualitet og seksualitet og kreativitet. Orange chakra baby hele dagen. Altså, jeg synes Roskilde var noget helt specielt, fordi der var så mange mennesker. Jeg kunne ikke engang se helt, hvor mange mennesker der var. Jeg tror, jeg prøvede sådan at lave, som om der måske var 200, så det kun var dem foran. Og det, du ved, efter noget tid, måske når jeg har været lidt længere in the game, så kan det være, at jeg kan overskue, at der var flere tusinder af mennesker. Ikke? Men det var helt vildt, og den energi, de gav os op på scenen, gav bare, vi gav 150%. Altså, de var så på, og de kendte jo ikke rigtig nogen af mine sange, undtagen en måske. Men det virkede som om, at de kendte sangen, ikke? Og var bare med hele vejen. Det var så fedt. Altså, jeg har stået meget foran spejlet med min hårbørste, og lavet som om, at jeg var Britney Spears, eller Madonna, eller Erykah Badu, eller nogen af de der fabulous divier. Ja, det har jeg gjort rigtig meget, og jeg gør det stadig. Og når jeg øver, så er det altså også sammen med en band, så øver vi tit med spejl, så vi ligesom kan fornemme hinanden og se hinanden og se, hvordan vi sådan groover sammen, fordi jeg synes, bevægelse og musik, med min musik vil jeg virkelig gerne få folk til at danse, så er det jo også vigtigt, at det ser ud som om, at vi op på scenen har det sådan, woo, har en fest, og ja, det tror jeg smitter ned på publikum, og så forhåbentlig vil de også gerne have en fest sammen med os.